Kender du det? Man køber en smart, økonomisk og miljørigtig lille bil. Men hvordan får vi lige Rolf med på turen? Det problem kan den nye smarte Amigo hjælpe med. Prøv bare at se her. Det er nemt, og den er lavet specielt til små biler. Se selv på mustang-amigo.dk, hvor meget Amigo kan, og hvor du kan købe den.